Herhjemme der har vi altså fået måltidskasse fra Better Feast i snart et år nu, og grunden til, at jeg elsker lige præcis den her måltidskasse, er, at den gør vores hverdag meget nemmere. Den her måltidskasse, den skal nemlig kunne varme, så det betyder, at i stedet for at stå med sultne børn i ulvetimen rundt om benene, så tager jeg bakkerne, putter dem ind i ovnen, og efter 25 minutter, der er der aftensmad, helt uden at du skal til at hakke og snit og følge opskrift osv. Det er virkelig bare ind i ovnen, og så er det mad efter 25 minutter. Det betyder også, at der heller ikke er nogen opvask. Hver evig eneste uge, der er der 11 forskellige familievenlige og børnevenlige retter at vælge mellem. Man vælger helt selv, hvad for nogle man kunne tænke sig. Vi skal i den her uge blandt andet have flæskesteg sandwich, vi skal have noget thai-ramen med nudler og peanuts, vi skal have græske farsbrød med bearnaisesauce og kartoffelbåde, vi skal have noget hamburgerryg med flødekartofler, og sidst men ikke mindst, så skal vi have kylling i kokos med ris og brød dertil. Det her, det er virkelig med hånden på mit hjerte mit bedste tip til en travl familie, der skal have hverdagen til at gå op. Så tryk på linket her og læs meget mere om måltidskasse for Better Feast.